Jeg er en skændsel for regimentet. Så, så, kammerat. Du skal ikke græde. Jeg overgiver mig. Værsgo, giv mig håndjern på. Mener du virkelig? Eller er det endnu et trick? Nej, kom nu. Sæt dem på. Okay, fæsser. Lad os komme afsted. Klar, herr kanin? Ja, fortsæt bare, fæsser. Jeg er klar. Før du dør, kan du få opfyldt et sidste ønske. Virkelig? Jamen, lad mig så se. Jeg ønsker... I wish I wasn't the king. Hooray, hooray! Oh, can the ladies sing this song? Do-da, do-da, can't come restart by my law. Fantastic, ikke? Wind the run all night, wind the run all day. I'll bet my money on a buck tonight. Somebody bet.